Vi har i tidligere videoer set, hvorfor den de normale fordeling er så afgørende. Nemlig at vi jo altid, når vi har vores en eller anden fuldstændig tilfældig population, uanset om hvad det måtte være, at vi aner ingen kæft om, hvad der ellers foregår, men vi ved, at når vi tager en stikprøve fra den population, så vil den stikprøve være øh, normalfordelt øh, med en standardvielse øh, på stik på, øh, hvad hedder det, øh, med stikprøven, delt med øh, standardvis på stikprøven, delt med kvadratrod n. Så øh, i hvert fald approximativt, og jo flere ind vi kommer op på, jo større samplingen er, jo færre problemer får vi, øh, hvad hedder det, hvad der heller ikke er underligt, øh, når vi skal lave nogle, nogle hypotestester. Det er simpelthen det tricks, vi bruger, at vi altså ender op i sådan en normalfordeling, og så kan vi jo til hver, når vi ved, at vi har en normalfordeling, så er spørgsmålet sådan set bare at finde ud af, at vi trækker fra den her normalfordeling og, og, og hvor vi hvad er så sandsynligheden for at lige ramme inden for skiven, og så ligesom regner man baglæns, og det kan man få en hel masse matematik ud af, men vi kan også, jeg håber, at I ligesom kan se her ideen i det, at vi rent faktisk jo ved den her, og vi ved at vi, vi kan altså forestille os, at vi ligesom i stedet for at vi egentlig trækker en sample fra populationen, ja så trækker vi en sample øh, fra øh, hvad hedder det? Den her normalfordeling, Den her uendelige række af stikprøver. Det er faktisk det, man gør. Så det er altså en sample på en sample i virkeligheden. Meget mærkeligt. Men det, det, men det kommer til at fungere, og det er jo meget smart. Vi bruger man kan nu om det øh, bruger de fleste rent faktisk den her t-fordeling her t-fordelingen er igen her, fordi at vi har computer nu om dagen her, i gamle dage brugte man den ikke, fordi man skulle til at regne sådan, når man havde frihedsgrader, det blev en frygtelig noget at sidde og slå op i en tabel og sådan nogle ting, men i dag med computerkraft der, så kan vi bruge den her t-fordeling. Men, velkommen til at bare tænke på t, t fordelingen som en normalfordeling, fordeling, i hvert fald for rimelig store ender student t-fordeling er faktisk en normalfordeling. altså, og i hvert fald hvis vi er omkring 100, så er det fuldstændig det samme. Men øh, så det er ude på marginalerne her, vi snakker. Man bruger det typisk, når vi har en stikprøve, der er under 30. Ligesom vi har øh, kigget på konfidensinterval, så kan vi nu også begynde at lave en hypotesetest. Hvad i alverden er en hypotesetest for noget? Ja, det er en hypotesetest, hvor det er to gensidigt udelukkende påstande om en population, for at fastslå, hvilke påstand er den mest sandfærdige på baggrund af en stikprøve fra den her population. Så det er i virkeligheden lidt af det samme som et konfidensinterval. Øhm, det, der sker her, det er, at vi kan opstille en, en hypotese, hvor vi for eksempel, og jeg skal nok komme med et eksempel lige om to sekunder, men hvor vi ligesom forestiller os, ikke også, ikke, at det kan være, at vi har en hypotese her, at øh, vi har en øh, ostemaskine eller sådan noget, der pakker nede, ost ned i en pakker, og øh, de pakker vejer 100 gram. Og så tager vi en stikprøve for at se efter, om det er sandt eller ikke sandt. Så hvis man forestiller sig, at vi har en hypotese, der siger, at ostepakkerne vejer rent faktisk 100 gram, eller de vejer ikke 100 gram. Hvis ikke de vejer 100 gram, ja, så kan vi se her, at H0, øh, vores øh, hypotese, vi sætter op her, ja, den vil altså øh, accepteres, hvis vi ligger i konfidensintervallet her, hvor vi ligger her mellem fra venstre side og højre siden i det her område her. Men hvis vi er så uheldige at ramme meget langt væk fra den her middelværdi her, ja, så vil vi afvise for 0 og så dermed acceptere H, øh, hvad hedder det, HA-hypotesen eller H1, eller hvad man kalder det, man kalder det mange forskellige steder, øh, altså at, øh, hvad hedder det, at osten ikke vejer 100 gram. Man kan også, lige snart vi spørger efter, om, om vores ost er større end 100 gram, ja, så har vi en venstreside test, hvor vi har vores øh, kritiske niveau herude her, hvor vi så siger, at 0 den ligger her. Og så spørger vi efter, er den over det? Og så på den måde får vi her et større område her, altså 95% vi har her og 5% her. Og på akkurat samme måde her, vi kan også spørge efter, om den er mindre end en eller anden værdi her. Og så kommer vi altså her en højre side test. Øhm, så det er altså alle de, de her tre muligheder her, for sådan en dobbelside og en venstreside, og en, øh, altså tre, tre muligheder her, vi har for at teste her, en hypotese. Og det kunne for eksempel være, at øh, vi fandt, øh, øh, man kan stille spørgsmål op i, en af de opgaver, vi har haft, i vores eksempel, vi fandt en gennemsnitlig kundetilfredshed på 7,97, øh, i en stikprøve, og vi kan forme nogle hypot forskellige hypoteser her, vi kan forme, Hypotesen om, at det sande gennemsnit er 8,5, for eksempel, ligger det inden for rammerne? Altså, hvis vi har, 7, vi har, vi har fundet 7,97, men ligger så 8,5, øh, eller hvad det var, ligger, ligger det så langt væk, at vi kan afvise det? Og vi kan altså spørge efter, om det sande gennemsnit er inden for rammerne af 8,5. Så det er en to test. Er det sande gennemsnit mindre end 8,5, eller er det sande gennemsnit over 8,5? Og øhm, der kommer jo nogle forskellige muligheder op, øh, som man så kan, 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 kan sige her, og vi kan putte det ind i, i det her tilfælde, øh, sådan en, en test, kan vi sætte ind her i vores freestat, det kommer jeg lige tilbage til. Det der er afgørende også, det er, at vi øh, en af de ting, der er vigtige, når vi former, formulerer et eller andet, lad mig lige prøve, øh, måske jeg lige skulle tage et eksempel her først, det tror jeg faktisk lige, jeg vil gøre. Jeg har et lille eksempel her, jeg lige har gjort klar her. Og øh, eksemplet her, det handler om en, øh, hvor vi har en ejendomsadministrationsselskab øh, øh, her, som vil, øh, hvad hedder det? Øh, der har 156 andelsboliger, og vi vælger random så 28 af de her, øh, hvad hedder det, andelsboliger. Vi skal prøve at beregne et konfidensinterval for den gennemsnitlige timeforbrug per øh, afdeling her, altså hvor mange øh, timer man bruger i de her andelsforeninger her, og vi kan se at her, at stikproven ligger herovre. Så hvis jeg tager de her tal herovre, og så siger, hvad, hvad folk, de her øh, andelshaver, de bruger af ja, tid på, øh, på at være i foreningen her, ja, så er det de tal, vi har der. Så dem tager jeg lige og putter ind i freestat her, sådan her og så har vi den puttet ind i Freestat. Og her kan vi så hurtigt lave et, vi bliver bedt om at lave et 95% konfidensinterval. Vi kan se her, at de bruger 77, øh, de, bruger 77 øh, de bruger 77, timer, øh, hvad hedder det, i gennemsnit, som vi kan se her. Og standardvisen de bruger, det er, eller de den er 29,6. Vi kan nu lave et, øh, hvis vi antager at det er normalt fordelt, og her er vi jo kun på 28, så vi bør egentlig tjekke et normalt Det virker ikke i mit tilfælde her, så det må jeg selv prøve lige at tjekke i jeres øh, situation. Øhm, men øh, så jeg kan desværre ikke tjekke den her. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke virker i, i min maskine. det gør den bare desværre ikke. Men I kan se her, at øh, vi kan med... 95% sandsynlighed her, altså signifikansen på 5%, kan vi nu regne et konfidensinterval ud. Jeg kan selvfølgelig også bare tage et på 10%, så har vi 90% sikkerhed for, at det ligger herinde mellem de her to her. Men jeg tager 5%, og vi kan se her, at konfidensintervallet med 95% sikkerhed, at den sande population på ligger hvad, hvad, hvad folk de bruger på deres foreningen der ligger mellem 66 og 89, deromkring. Ja. Så vi kan spørge os selv her efter, vi kan, vi kan nu lave nogle forskellige, hvad hedder det? vi kan se her, at fejlmarken her, den er 11,48, det vil sige, at vi ligger her, 11,48 plus minus middelværdien. Vil vi gerne have den længere ned, hvis vi synes, det er for meget her, vil vi gerne have den ned på 5, ja, så kan vi her se her, at øh, vi øh, i, i så fald her skal op på en noget større stikprøve her, hvis vi skulle komme så langt ned her. Så det går nok ikke. Eller hvis vi vil have en en øh, øh, eller her, undskyld, vi har beregnet fejlmagen her, men vi vil gerne have en, en fejlmagen her, der er på, på, hvad skal vi sige, kun 5. Sådan her, så kan vi se, det var det, jeg skulle sige her, at vi kunne tage, hvis vi har taget 135 her, så ville vi få en betragtelig mindre fejlmagen end de her 11, vi har lige i PT. Det vil sige, at så ville det kun være 82, der vil stå her, og 72. Så I kan se, hvor kritisk det er, at vi får rigtig mange med i vores stikprøver her. Ja, vi vil gerne prøve at teste her. Vi lad os prøve at se resten af opgaven her. Vi vil gerne prøve at teste øh, om en... Øh, om øh, hvad hedder det? om det gennemsnitlige timeforbrug på afdeling er under 80 timer. Så vi vil gerne prøve, at vi, må sige her, at det vi er interesseret i her, det er altså en H0, der siger, at om vi ligger under 80 timer. Så jeg skriver 80 heroppe i test for middel, sådan her, og vi kan se her, at hvis jeg skal være under 80 timer, det er jo vist det, vi blev spurgt om, det sker med sandsynligheden 65,69. Så jeg må sige her, at jeg på ingen som helst måde kan afvise H0. Det var vist det, vi blev spurgt om her. Øh, og øh, at, at hvad det heller ikke er underligt, fordi det ligger også inden for det her konfidensinterval her. Så, øh, så det kan vi på ingen måde afvise her. Det står, det står der også direkte her inde i freestat, her, da p-niveauens signifikanssandsynlighed er 0,56569, Ja, så kan vi ikke afvise, at øh, H0 gælder, at vi er under 80. Det er klart her, vi kunne, hvis vi spurgte efter her, øh, er 80 med? Øh, i, I det her tilfælde er vi under 80, men er, altså er kun 80 bare være med i det her. Ja, der vil der være en 68,61% sandsynlighed her. Hvorimod at hvad er sandsynligheden for at vi rent faktisk er over 80? At vi rent faktisk er over 80, med de her, ja, der er der 34,31%. Så hvis H0, den hed at middelværdien skulle være over 80, ja, så øh, ville vi stadigvæk her acceptere her H0. Så bemærk her at i alle de her tilfælde her kan vi ikke afvise nulhypotesen. Det vil sige her, at her har vi faktisk en god eksempel på, ikke også, ikke? Altså, hvor, hvor vi må sige, at uanset hvordan vi har vendt at, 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 dreje det, så er vi for, altså, det, med omkring de her 80 her, det er vi faktisk ikke blevet meget klogere af i den forstand. Hvis vi nu forestiller os, at vi går mere tæt på grænserne i vores konfidensinterval, så vi spurgte efter her, test af populationen her, om vi er 85 for eksempel her, ja, så vil der stadigvæk heller ikke ske noget, hvad der heller ikke er underligt, fordi vi ligger inde i konfidensintervallet, øh, som vi har her. Men hvis jeg nu spurgte efter her, at øh, den kritiske population var, jeg vil gerne egentlig spørge efter her, at her har vi jo vores konfidensinterval her, og så har jeg spurgt efter, at det var 90, sådan her. Så jeg spørger efter, ligger jeg, er 90, kunne den sande populationsmiddelværdi? altså hvis jeg trækker en stikprøve på 28, vil den så være øh, populationen, vil den indeholde øh, en øh, middelværdi her på 90. Og der kan vi se her, at der må vi afvise H0. Sandsynligt er det kun 3,69, og hvis vi sætter et signifikansniveau på 5%, ja, så kan vi også se, at vi glider udenfor egentlig konfidensintervallet. Så det er ikke mærkeligt her, at vi afviser her H0. Vi kan se her, at det heller ikke, hvis vi, sagde, hvis vi havde lavet en H0-hypotese, der sagde, at den skulle være under 90, ja, det kan vi sige med 98,16% sandsynlighed, at det ville være ske. Så det er klart her, at der accepterer vi H0. Hvorimod, at er den større end 90, ja, så er sandsynligheden faktisk endnu højere, altså at my her er større end altså, sande populations er større end faktisk er større end 90. Ja, det gør at hvad hedder det, øh, det, det sker med med betragtelig her mindre sandsynlighed. Og det er faktisk altså den modsatte rette, af den her den her øh, hvad hedder det, minus 100%, ja, det vil give den der. Så det er altså, øh, hvad hedder det, i situationen her. Jeg kunne også her øh, bare lige for en god ordens skyld have testet på vi skal sige, at alle de her tests der skal selvfølgelig tjekkes i det her normale fraktitsdiagram, for at vi kan være helt sikre her. Øhm, det er også klart at her, at altså de her signifikansniveauer kommer til at betyde rigtig meget, fordi hvis vi nu siger, at det er kun var 1% her, og jeg vil altså, vi kan prøve at se her, hvad der så kommer til at ske hernede her, hvor I kan se her, at den går fra, pludselig bliver den grøn her, når jeg går helt på et signifikansniveau på 1%, øhm, ja, så kan jeg pludselig ikke længere afvise H0, fordi jeg har en, en Sandsynlighed her på 3,69 procent. Her. I kan måske også her se her, at det betyder faktisk noget, hvordan jeg sætter hypotesen op. Man kan godt få en fornemmelse for, hvordan de her øh, hypoteser egentlig. Øh, altså, det er ikke ligegyldigt, om jeg tester for, om den skal være mindre, eller den skal være større end 90, eller jeg bare spørger efter, om 90 er med inde i intervallet. Så her, her er det vigtigt at man man faktisk skældner imellem to former her for test. Så skal prøve at se efter hvad når man, når man formulerer sin hypoteser. Så skal man prøve man, man, man H0 skal være den hypotese som man gerne vil prøve at gennembore. Det skal, det vel være det man forventer fra starten, det som der der hvad hedder det, som øh, man bør Øh, hvad hedder det, øh, kan man sige, normal situation, hvis man kan kalde det det, øh, vil være typisk ved den måde, man ser, ser det på. hvis Vi prøver at forestille jer, at vi i det danske retssystem, den måde, man egentlig jo griber det an på, det er, at man altid siger, H0, man er mistænkt, men man er uskyldig indtil det modsatte er bevist. Det vil sige, at man, går, man, man kommer for en, en, en man kommer i, i, retssagen, men man er øh, hvad hedder det, uskyldig, Øh, der, der, der skal stærke beviser til at forkaste H0. Forestil jer, at I kom ind i retssagen, og hvor det var modsat. Det vil sige, at man var øh, allerede fra starten af, når man var mistænkt, ja, så var man dømt øh, skyldig. Så skulle man bevise sin uskyld. Øh, det er meget, meget svært at modbevise en hypotese, som I også kan se herovre, altså øh, hvis, vi, hvis, vi, hvis vi havde her, i det her tilfælde her, øh, hvor sikker vil jeg være? Hvis jeg vil være 1% sikker, jamen, så er det meget svært at modbevise 90, rent faktisk ikke af inden intervallet, selvom jeg har haft en stikprøve her på 77 i gennemsnit, med den her, den her relativt lille spredning, ja så, når jeg har... Det er meget svært for mig at modbevise den her H0-hypotese her. Og det skal jo være svært, fordi sådan at vi ikke kommer til at dømme en uskyldig. Og det er derfor, vi skældner imellem de, de her to, hvad hedder det, nogle gange vi skældner imellem type 1-fejl og type 2-fejl, hvor man kan sige, at den sande tilstand af H0, det er, at øh, vi kan forestille os, at den sande tilstand, det kan være, at vi har puttet en forbryder for, for, for domstolen, den sande tilstand, ja, det er, at han rent faktisk er øh, en kriminel, øh, og øh, så det er den sandheden, og H0 her, det er så falsk, det er, så det er så vores H0, vi har her. Og en beslutning her, det er så, om vi mener, at vi vil, øh, om vi skal forkaste H0, eller ikke forkaste H0. Så vi kan forestille os her at den første situation her, der accepterer vi, eller vi har vi har puttet forbruderen for, for domstolen her, men vi ender alligevel med at forkaste H0, fordi at øhm, altså øh, hvad hedder det, øh, det, han, det viser sig ikke også ikke, at H0 det er at han vores h 0 hypotese det er jo at han er uskyldig fra udgangspunktet. Og øh, så hvis vi forkaster H0, så begår vi, hvis han er uskyldig, her, jeg skal lige se, om jeg har en, en bedre hvis, vi, hvis han er uskyldig, hvis vi forestiller os det her, ja, så begår vi, vi dømmer en, ja, der kom lige en, en afbrudelse, det var lige, øh, der ringede lige på døren, øhm. Det, det jeg kom fra det var altså at vi kan se her at der, der er altså en matrix der ligesom opstår fordi at vi kan se her at når vi laver de her hypoteser her ja, så er der altså en mulighed vi, vi, når vi opretter vores H0 øh, ja så er det jo muligt at vi kommer til at forkaste øh, vores H0 og det kalder vi for en type 1 fejl så det vil sige at her begår vi en en beslutning øh, som er forkert hvis vi ikke forkaster H0, altså accepterer H0, ja, så er det jo en korrekt beslutning. Hvis vi derimod altså har at H0 rent faktisk er falsk, i det, det, det er sandheden omkring H0, øh, hvis vi forkaster, så er det en korrekt beslutning, så det er fint nok. Hvis vi ikke så forkaster H0, så har vi det vi kalder en type 2 fejl. Så altså type 1 fejl, det er at afvise H0 selvom den er sand, og type 2 fejl er at acceptere H0 selvom det faktisk er forkert. Prøv lige for, derfor er det vigtigt, hvordan I formulerer spørgsmålet. Altså, det er derfor, at vi har sat det danske, som jeg snakker om, det danske retssystem op på den måde, at H0 er, at man er uskyldig. Fordi at det, der kan komme til at ske, det er, at vi selvfølgelig kommer til, at vi, vi så øh, siger, at vi har ikke beviser nok, og øh, der er kun 7% chance øh, for, at, eller undskyld, der er 93%, eller ikke måske 93%, men lad os sige 87% chance for, at han rent faktisk har begået forbrydelsen. Men vi må bare sige, at tvivlen, der er så stor tvivl, så det kommer den mistænkte til gode. Det vil sige, at vi må afvise, eller vi accepterer H0, selvom vi, det måske var Øh, sandheden, vi accepterer altså øh, hvad hedder det øh, vi forkaster ikke H0 øh, selvom øh, den rent faktisk er sand og så begår vi så en type 2 fejl her i det her tilfælde her det har været værre hvis, øh, og det er fordi vi ikke gerne vil, vi vil ikke, vi ikke gerne dømme øh, nogen, øh, vi vil ikke gerne dømme nogle øh, uskyldige Mensk, det, det er det, det er sådan set det værste, der kan ske. Så derfor stiller vi hypotesen op på den der måde. Har vi stillet det op sådan at man skulle gøre det modsatte, ja så vil vi risikere at komme til at, fordi vi ikke kan beviser nok for at man var uskyldig, ja øh, så hvad hedder det? Man kunne sige at hvis der nu var øh, hedder det med 86% sandsynlighed var det at man faktisk var uskyldig. Ja, så vil de 14% være over signifikansniveauet, og så ender det altså med at selvom der er virkelig virkelig stor sandsynlighed for at man er uskyldig, ja, så kommer man alligevel ind i spillet. Så for at undgå de her katastrofer her, så hvad hedder det, så har man sat hypoteserne op på den måde og ikke starte med en H0 om der siger, "Jamen du er skyldig." Så det vi gerne vil prøve at teste for, øh, hvad, hedder det, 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 hvad hedder det, det er den, den mistænkte, det er den, øh, det, det vi, gerne vil, vi, vi gerne vil afprøve, den her øh, hypotese. Og det kan for eksempel afprøve, om en medicin virker, øh, for eksempel, eller ikke virker. Men så starter vi ud med en H0, der siger, det virker ikke, det her medicin. Fordi øh, sådan at vi, Øh, virkelig prøver at holde, holde fast i, at, øh, at, hvad hedder det, at vi kommer til at øh, måske at, og, øh, at forkaste øh, her hos øh, 0, men vi er bange for, at vi er nødt til at, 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 at prøve os frem for at se efter, fordi det kan jo være, være, være katastrofalt, hvis vi kommer til at lave en eller anden form for type 1 eller type 2 fejl. Så, Øh, derfor er det vigtigt, hvordan vi stætter, sætter tingene op, det er også klart, at jeg kunne tage, hvis I forestiller, at jeg kan sige, okay, øh, jeg kommer og påstår her, så påstår jeg, så sådan en cola her, den, øh, hvad hedder det, virker imod, øh, den virker imod en eller anden alvorlig sygdom i leveren, eller, eller sådan, det påstår jeg, det er min H0, øh, som jeg siger, og det kan være meget svært for jer at bevise, at den ikke gør det, derimod bør be bevisbyrden altså pålægge mig, der siger, at, den, hvad hedder det, virker. Så det er meget vigtigt at man sætter hypotesen op på, på en rigtig måde der. Så vi kan en anden måde at se de her Øh, hvad hedder det, øh, fejltagelser på, det er altså, her har vi den, de sande værdier her, og her har vi vores 0 der ligger herude. Det er klart, at vi jo aldrig nogensinde vil ramle lige, det skal være mirakel, at vi lige ramler ind i vores stikprøve, den lige ramler ind i de sande værdier her. Så her kan vi også se her, øh, på den her slide her, hvordan de her type 1-error og type 2-error, øh, de øh, kan komme kom frem, øh, så vi altså kommer til at, og, og, og lave de her de her fejltagelser her. Men sådan er, sådan, sådan er det med statistik, hvor der er en eller anden form for der er kun en sandsynlighed for sandheden der, så må vi prøver at, at, at arbejde med det. Ja, det var den video.